Det her er Radio Skive. Det perfekte, perfekte mix. Jeg er taget smut i Skive Teater sammen med Burhan G. Burhan, du skal spille her i aften kl. 21. Velkommen til Skive først og fremmest. Tak skal du have. Hvornår har du sidst været i byen? Uha. Jamen var vi her forbi i sommer, kan jeg ikke huske. Det kan jeg huske. Men, så er det festival måske? Jamen vi er altid, vi kommer altid forbi de her egne her. Ja, har du spillet i Skive Teater før? Det har jeg ikke, nej. Nej? Det har jeg ikke. Er det noget, du glæder dig specielt meget til? Jeg har glædet mig, fordi at jeg ved, at det er det næst ældste teater her i området. Ja. Det er kun Rønne. Okay. Vi får meget ros for teateret, i hvert fald, at det skulle være en årsag. Ja, det ved jeg. Og den søde Knud Bjerre, han er altid sød ved os. Ja. Så vi er spændte. Det kan jeg godt forstå. Ja. Det er en akustisk turné, intim turné, du har valgt at tage på. Hvorfor det? Jamen hvorfor? Vi gør os meget i de store shows, og jeg har aldrig været bange for røg og pyro og solbriller og outfits og så videre, bulleren og braven, så jeg synes også, det er sådan en, det er sundt for mig og for dem, der hører min musik, at vi kan sådan sidde sådan her og synge sammen og kigge hinanden i øjnene, og jeg virkelig kan formidle sangene, som de oprindeligt har skrevet. Ja. Og mærke den der real time feedback, som hvor man ikke skal vente på at få den på de sociale medier og så videre. Jeg får den lige der. Som publikum, as we said. Som publikum, hvad får man så mere ud af det til en akustisk intim koncert frem for et kæmpe show på en stor scene? Jeg synes ikke, altså hele snakken omkring, om det er federe eller ej, det må folk selvfølgelig selv vurdere, men de får selvfølgelig noget helt andet, man kan jo høre mig trække vejret, ikke? Man sidder der, det er helt nøgent. Det er nede i, jamen det er jo unplugged. Ja. Der er ikke de store helte guitarer med. Der er ikke noget, det er helt nøgent. Ja, som sagt, så kan folk kigge mig i øjnene. Ja. mens jeg spiller den her musik her, det er jo specielt. Hvad er det for musik, du vil spille i aften? Er det helt det gamle eller kun for det nye album? Jeg blander lidt. Jeg har lyttet til folk, der har skrevet til mig og ønsket nogle forskellige sange, så de røg med i setlisten. Ja, hvad er det for nogle sange, du så blevet ønsket mest? Jamen det er jo alt fra Jeg er i live til Jeg er i live og Søvnløs og Mest. Ja, det er sådan en Din for evigt, selvfølgelig. Ja. Ikke en nat, ikke endnu, er også en, der bliver ønsket meget. Og den passer også utrolig godt til de her arrangementer. Hvad med nogle af de ældre numre? Er det stadigvæk noget, folk de prøver at hive frem? Ja, det er det, og jeg prøver også. Jeg elsker jo alt min musik. Men man prøver selvfølgelig også bare at få det hele med, og i og med, at vi ikke må spille i 3 timer, og der er ikke nogen, der gider at høre musik i 3 timer, så bliver det svært at få det hele med, og vi prøver selvfølgelig at dosere så godt som muligt. Ja, du er også aktuel med en ny single, ja, sammen med en svensk sangerinde, Molly Sandén. Det er rigtigt. Hvem er hun? Min Molly er en ambitiøs sangerinde fra Sverige, som er utrolig talentfuld og har en fantastisk stemme. Jeg hørte hende første gang på en sang, som hed Freak, og har hele tiden haft den der, der er et eller andet over det der svenske sprog, ikke? Mm. Det lyder bare lækkert. Og det er et nummer, du har skrevet i forvejen, og så ledte du efter en, der skulle være med på duetten, eller hvordan fungerede det? Ja, men jeg tænkte, altså sangen er jo født med den fantastiske Caroline Franceske, som også er med i aften. Ja. Og der er jo ikke nogen, det er jo ikke fordi den version er jo, det er den, der er på albumet, så den har jo en speciel plads i mit hjerte. Jeg har tænkt, at man skulle, jeg er jo kendt for også at være ham, der går ud og etablerer nye samarbejds, altså jeg har jo næsten flere duetter, end jeg har singler alene, ja. Så jeg tænkte, nu vil jeg også lige
her på femte single på albumet gøre noget, noget specielt. Man kan sige, du gjorde det også lige før med, med Karma sammen med LOC. Ja, det er rigtigt. Ja. Hvordan var han arbejdet sammen med? Jamen, Liam, han er jo også en meget professionel, dygtig herre. Han er... Jamen, han er et sted, hvor... han er en af de artister, som man kigger efter, og vi har nogle andre drømme og andre ambitioner end måske andre, så vi kører vores eget spor, så han har været fed at arbejde sammen med. Hvis du skulle nævne en dansk artist, som du kunne tænke dig at lave en duet med, en stor drøm du har, hvem skulle det så være? Jamen, duet ved jeg ikke, men bare arbejde sammen med måske, ja. Jamen, der er mange, der er rigtig mange. Jeg elsker, jeg er faktisk i gang også med at kigge på og lave nogle ting med Rasmus Snør nu. Ja. Ham synes jeg er fed. Jeg gad rigtig godt at være i studiet med Kim Larsen, men mest for at se, hvordan han arbejder, og hvordan han griber hans approach til musik. Bare gerne sidde i en sofa og så kigge på ham, spille guitar og finde på melodier og tekst. Jeg synes, at Roste og Kreuzfeldt er fede. Der er mange fede. Så vi kan se frem til flere duetter, samarbejder i nærmeste fremtid? Thomas Helmi gad jeg rigtig godt. Ja. Ham gad jeg godt at synge med. Okay. Jamen, jeg har jo arbejdet sammen meget med Rasmus og så videre. Så jeg ved ikke, ja, måske dem jeg lige nævnte der. Ja, det er, nu ser du Karoline med, ja. til at spille i aften. Ja, hun er med, ja. Det er nummer, er der andre? Hvor mange er I på scenen? Er det kun dig, eller er der guitarist? Hvad kan folk se frem til? Jamen, vi er sådan et sådan the basic setup, ikke? Altså ja. Bas, klaver, guitar, og så to korsanger. Og så spiller jeg selv rigtig meget klaver og keys. Hvilken fornemmelse håber du, publikum går fra med, når de er hoppet der i aften? Jamen, jeg håber, de gør som mig, og de lukker øjnene, og så tager det ind, og når det ikke en... Den er lige så meget fysisk, altså som den er psykisk. Altså, man skal selvfølgelig komme ind for at høre sangen, men jeg synes også, man skal tage det ind, og bare slukke, og så bare være med. Jeg glæder mig utrolig meget. Så, tak. Ja. Tusind tak, fordi jeg måtte forstyrre dig i en koncert. Du forstyrrer aldrig. Det her er Radio Skive. Det perfekte mix. Radio Skive.